at Qubis er klart et af de systemer, der har været nemmest at implementere, men også det, der har givet mest gevinst i hele organisationen, fordi det er noget, alle bruger. Altså det er nok et af de eneste systemer, jeg har, hvor alle almindelige medarbejdere er brugere. Så det har helt klart været en succes. Folk er meget glade for det.